Hej alle sammen. I dag vil jeg lave en video omkring 5 ting jeg elsker. Femte ting, altså første ting, er Tour de France. Jeg elsker også Tour de France, især bjergetaverne. Og den fjerde ting er fodbold. EM og VM. Det elsker jeg også. Tredje ting, det er at komme på McDonald's. Og anden ting, det har jeg ikke lige tænkt over. Det er måske en lille smule et problem. Nå jo, at spille fodbold. Og førstepladsen, det er Manchester United. Jeg elsker Manchester United. Det kan I vist også godt sige på min trøje, ikke?